2022 er endelig kommet her, mine damer og herrer. Godt nytår til jer, der sidder og ser med. Som I kan se på skærmen her, og som I selvfølgelig skal se på titlen, så skal vi bygge nogle drafts i dag, hvor jeg simpelthen skal prøve at se, om jeg kan ramme et 190 rated. Jeg ser Joko gøre det her, han foreslår selv, at skulle prøve at gøre det. Så jeg tænkte, why not? Det kunne faktisk være virkelig sjovt. Der er det her icon boost lige pt, som gør, at du har en god chance for at få icons sjovt nok. Så jeg tænkte, hvorfor ikke bare give det et forsøg. 190 rated draft challenge is her, min første sådan rigtig draft challenge i år, sådan med rating. Jeg glæder mig til at komme i gang. Lad os se, hvad vi kan skaffe her. Vi skal først have en spillet information. Det er det første forsøg, det her. Vi går med 4-3-2-1, tænker jeg. Det første pick, vi får, det er George Best. Vanvittig start. Okay, så langt, så godt. Det kan også noget. Lad os hoppe videre til angriberen en gang. Får et ud eje. Vi får en krøjf. Men Vietti er teknisk set det højst rated kort, så det er ikke bare ham, vi går med. Fordi vi kan sige, om det er den ene eller anden icon, bare vi får rating. Jeg skal ikke spille med holdet, kan man sige. Men alligevel, fantastisk start. Jesus Christ, Rivaldo får, hvad jeg ser. Sikke et... Det er et okay angreb. Det er et okay angreb. Det vil jeg gerne sælge indrømme i hvert fald. Vi har center midt nu. Vi får en Modric for det her. Eller det hedder Window Wildcards, ja, lige præcis. Det er et godt kort. Det går vi med. Okay. Og man kan sige, alle ligegyldigt hvem vi får her, så linker de til alle sammen. Vi får, ja, okay, vi tager en Frenkie de Jong, ikke det vildeste, men okay. Og her også, Zidane, don't mind if I do. Fuck, det er egentlig nice det her icon boost. Jeg har fucking 4 ud af 6 icons. Det er sådan en rimelig fornuftig start, hvis jeg selv skulle sige det. Og så skruer lidt ned her på venterbakken, okay. Men hvad er der overhovedet bedst at vælge? Det må vel være ham her, fordi linket til Modric, I guess. Selvom vi kunne selvfølgelig også bare smide Zidane derover. Men anyways, vi fortsætter centerback, tager vi her. Og nu går det godt nok ned, men Militao er stadig sådan okay. Nu tror jeg, at målmanden, det var faktisk ikke meningen. Okay, what the fuck? Så gik det bare, i hvert fald bare helt galt lige pludselig. Lad os tage, vi tager bare ham der. Lad os håbe, vi får en lidt bedre målmand nu på bænken den her gang. Kunne det bare lige, er ikke så dumt, men kan vi få ham til at fungere? Det kan vi måske egentlig godt, hvis vi bare får nogle icons ind. Skal vi gå med Koulibaly? Vi gør det. Så bare forhåbentlig en icon på højre bakken her en gang også. Come on! Vi tager, Dumfries, det er faktisk ikke dumt, okay, anyways. Lad os håbe, vi får en bedre keeper her på bænken, for det kan redde utrolig meget. Så får vi, okay, vi får en Courtois, fantastisk. Det er jo perfekt. Legit, han går under linker direkte til Militao. Vi har 189 rating indtil videre, så vi skal sådan set bare sørge for, at bænken ikke trækker alt for meget ned. Okay, god start her. Trent ud på højre bakken, kan han overhovedet bruges? Han er bare så meget højere rated end Dumfries, men vi kunne også tage en Campbell faktisk, og så smide ham ind her. For det trækker ikke ned, så får vi bare højere rating. Vi går med det indtil videre. Vi starter lige ud sådan her i hvert fald. Vi får Maldini også. Oh my god, ham tager vi selvfølgelig. Smid ham ind på venstrebakken med det samme der. Okay, det kan altså noget det her. Det kan noget. Come on, det her, jeg kan mærke den. Og hvis vi får det på sådan det første forsøg, det vil være lidt sådan antiklimatisk. Men anyways, den næste, ja, det er sådan set lidt ligegyldigt. Forhåbentlig ikke så mange flere af de her valg endnu. Vi kan altså bare smide ud på serverne. Come on. Og så får vi også det her. Okay. Ja, det er så ikke lige så fedt. Næste spiller er en Benzema. Oh my god. Eller en Mohamed Salah. Oh my days, det er vel bare Salah, vi går med. Fordi vi skal bare have rating. Sikke et pick. Okay. Kom nu! Okay. Igen, jeg tror, at jeg kan vide, hvor langt fra vi er, om vi sådan oprigtigt kan få det her. Oh my god! Nej, hvor er det sygt! Vi får Zanetti. Vi tager Zanetti her, right? Gør sådan her. Ind her. Campbell ind. I stedet for Militao. Oh my god. Please see, vi kan få 100... Burde vi ikke kunne få 150 her? Det er vores bænk, der skuffer os pt. Men vi skal bare have nogle højrede spillere herude også. Vi får en Benzema. Okay. Come on, 3 spillere altså tilbage. Det er altså rigtig godt det der. Okay, vi går på med Maxwell Cornet. 2 spillere endnu. Det er stadig ikke lige så godt. Vi tager Joachim Andersen, why not? Og den sidste spiller, vi får ind, er også dårligt. Okay, vi tager bare Pedro. Men spørgsmålet er, hvis vi gør sådan her. Nej, hvad? Hvordan er det her kun 189 rating? Hvordan er det her kun 189 rating? No fucking way, at det her kun er 189. Nej,
Er det på grund af, det er vel på grund af de her spillere her, der trækker så meget ned? No way, fordi vores holdopstilling er jo insane. Oh my god, jeg troede oprigtigt, den var der. Der er vel ingen, der er vel absolut ingenting, vi kan gøre her. Vi kan, det er fysisk umuligt for os at få højere rated spillere ind, når det gør sådan her, men så mister vi bare kemien. Og ratings stiger jo sjovt nok ikke anyways. Oh my god. Det var utroligt tæt på første forsøg. Well, man kan sige, draft i sig selv er insane, men altså, ja, det er ikke 190. Så vi prøver igen. Okay, vi er tilbage igen her, mine damer og herrer. Lad os prøve den her gang med en 4-3-3 defensiv. Why not? Lad os se, hvad vi kan få ud af den her. Og igen starter vi ud med vores kaptajn. Holy fucking shit, dude. Jesus Christ. Så får vi så bare lige Ernie som vores første pick. Også den. Jeg tager, vi tager Ernie der. What the fuck, dude? Shit, en start. Okay, og så gik det så lidt ned igen. Men okay, vi tager en Danjuma alligevel. Why not? Come on. Højre kanten engang. Mohamed Salah, ikke dumt, vi fik ham også i vores sidste draft. Den her gang tager vi en central midt, og igen, så er det utroligt skuffende. Forhåbentlig, så går det kun op herfra. Den næste, defensive midtbanen, tager vi en lille petit, sjovt. Det var sjovt, tak. Og på den anden defensive midtbanen får vi, det var lidt skuffende, men det kan være, at den højst rated, så ja, det vil bare, det gør. Vesterbakken, come on! Come on, Andrew Robertson, don't mind if I do. Han kan også sagtens se med Declan Rice, hvis vi er nødt til at skifte. Det passer faktisk perfekt. Central back her, jeg har aldrig nogensinde kaldt det central back. Jeg ved ikke, hvad jeg fandt lige prøver at sige der, men det er i hvert fald ikke godt. I hvert fald ikke godt, men vi kommer med Collins. Er lidt skuffende, og okay, det er utroligt skuffende. Jesus Christ, I guess vi gør sådan her. Og så lige bytter rundt sådan der engang. Ja, det bliver ikke bedre end det. Okay, højre bakken. Come on, Trent er ikke sådan forfærdeligt godt. Målmandsposten, jeg kan mærke, okay, er det her, det går ned ad bak. Vi havde sådan en god start fra. Well, rating er stadig 89, men der skal clutches op her til sidst, og det har jeg svært ved at se, om vi kan, men vi giver det et forsøg nonetheless. Vi får en 90-rated Donnarumma, vi tager selvfølgelig bare for rating. Det er lige før vi skulle, vi skal jo egentlig prøve at se, om vi kan få skiftet vores... Vi skal have noget mere kemi der i hvert fald. Både på centerback, men også på vores og på central. Men generelt så kan jeg bare sige det ud, fordi han er fucking lavt rated. ja. Men hvad gør vi overhovedet? Altså, er det Rüdiger, vi bare tager på grund af, han giver kemi? Det er vel sådan det mest oplagte i hvert fald. Vi har 189 rating. Okay. Så langt så godt. Come on. Vi får her... det er ikke rigtig noget godt. Hakimi er den højst rated, så... Ja, ham tager vi. Vi skal bare have nogle midtbanespillere nu. Ja tak. Vi tager en fucking Sokrates, om vi ikke lige gør. Okay, kom nu, mand. Igen. Vi ligger til det, men det kræver altså lige... Okay. Zinedine Zidane, en Maradona. Det kan altså også noget. Lad os gå med Maradona i første omgang her. Og vi får en Messi. Ankara Messi. Ham tager vi selvfølgelig. Spørgsmålet er, om det giver alt for meget minus, hvis han hævde. Det gør det ikke. Okay. Nu snakker vi. Der er potentiale i det her. Vi har fuldstændig lavet en 80 degrees turn. Er det Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Men vi har i hvert fald vendt det rundt fuldstændig. Her nu får vi en Puskas også. Okay, 5 spillere tilbage. De Bruyne er ikke dårligt. Ikke dårligt. Hvis vi gør sådan her en gang. Come on. Vi må være så tæt på her. Så er det der EA byder os. Oh my god, 105 for 1. Det kommer der på 105, som vi tog ham der. Wait, tæller reserverne med i rating? Jeg troede, det var bænken. Og så holdet. Jeg tror ikke, reserverne, de her 5 spillere herude, tæller med i rating. Men den gik op, da vi fik ham. Okay. Og så, please. Ikke træk noget. Vi har 2 spillere tilbage. Come on. Vi tager en mount. Vi har 1 spiller tilbage. Okay, please, hvis den går ned nu. Det er bare ikke høj rated spiller. Hvis den fucking går ned nu. We fucking did it. Men lad os lige bare lige skifte rundt en gang, bare lige for at sikre os, at det ikke er en fraud. Vi gør sådan her. Vi sætter bare lige, hurtigt i række, følger efter rating. Ja. Vi skal have Puskas herop. Og vi skal have ham her nederst. Ladies and gentlemen, we fucking got it. Oh my god, efter den start vi havde også, var jeg bare sådan, det kommer ikke til at gå det her. Altså ender vi på 150 rating efter første draft. Efter første draft. Nej, undskyld. Første draft. Efter andet draft.
efter andet draft. Første draft var 189, andet draft 190. Jeg ved ikke, hvor specielt det er, men jeg er fucking hype, fordi det her draft, well, vores forsvar er lidt shit. Men altså, vi har Ronaldo, vi har Socrates, Maradona, vi har Angela Messi. Det kan noget. Men ja, god damn. I mean, okay. Altså, vi skal have draft til. Vi kan ikke slutte på kun to drafts, så vi tager et til. Nu har vi fået 190 rating. Så altså, vi kan løbe tage en træner på os selvfølgelig. Hvem får vi her? Vi tager en Marcelino. Why not? 190 rating. Look at it. Ja, tak. Ja, tak. Det kan noget, det der. Og så tænker jeg, altså igen, et draft tilbage. Så hvorfor ikke bare prøve at se, om vi kan ramme 191? Altså, hvis vi går fra 181 til 190, så må vi gå statistisk set til 191 nu, right? Okay, det er nu. Det er nu, vi gør det. 191 rating. Jeg tror, det er lige før, jeg tænker, om det overhovedet er muligt. Jeg tvivler. 4-3-3 defensiv fungerede rigtig fint sidst, men er det ikke lidt kedeligt at gå med den samme formation som to gange i streg? Skal vi ikke i stedet for prøve... Nej, vil du være, fuck it. Vi skal have... Nej, vil du være, det er tryhard. Det er fuld tryhard, det her. Fuck, er det sjovt. Det er tryhard. Come on, man. 4-3-3 defensiv. Let's go. Og det... Det var da noget en start. Ronaldinho, 94 rated. Ja tak, don't mind if I do. Og vi tager angriberen bagefter. Vi tager en lille cheeky CR7. Why not? God start indtil videre. Højre kanten. Kan vi få Messi til at fungere her også? Vi tager ham selvfølgelig, fordi han er højt rated. Det er faktisk bare derfor. Og så gik det så også ned. Vi har lige Ronaldinho, vi har Ronaldo og Messi. Sådan tre af de bedste spillere of all time op foran. Og så får vi fucking, altså vi får Fabian. Altså, well, skal ikke diskriminere sig for det. Vi går med ham alligevel, men lidt skuffende. CDM her, ja, det er da ikke lige så fantastisk. Vi kan måske få en Thielemans til at fungere. På grund af linket til Ronaldo, I guess det er det bedste, vi kan gøre her i hvert fald. Så skal vi have nogle CDM. Okay. Well, ham her linker vel til Messi, men forhåbentlig skal vi slet ikke bruge ham. Men okay, det var sådan en god start. Hvad er det her? Vi tager en Lacroix, bare fordi, why not? Hvor det skidt. Venstrebakken, kom nu. Hvad sker der? Hvad foregår der? Hvad er det, jeg er vidne til her? Det der er fuldstændig utroligt. Vi tager en Alex TS, I guess. Hvad sker der her? Okay. En lille cheeky mor. Vi tager ham. Okay, højre bakken, kom nu. Og så går det bare ned igen. Hvad er det lige, der foregår her? Hvad er det lige, der foregår her helt præcis? Altså, at tal linker selvfølgelig, men igen, altså... Ja, ved du hvad, vi gør det. Goddammit. Ej, hvor er det skuffende. Hold nu kæft, det er skuffende her. Lafont? Ja, det er vel bare han, der passer bedst ind. Det er bænken, der skal til at clutch op nu. Og keeperen her, der er en Roma. Okay, det kan noget. Vi går med ham. For ratings skyld, men vi skal stadig have meget, meget mere kemi, og det hjælper bare overhovedet ikke, det der. Vi kan få en John Stones ind, I guess. Ja, det er det bedste. Det er det bedste, vi kan gøre. Det er det bedste, jeg kan give hende til videre. Og det, hvad er det her? Hvad er det her? Legit, hvad foregår der? Hvad er det, jeg er vidne til? Altså, det har været så fantastisk, de to første drafts, og så... Okay. Det var så i det var sådan lidt, nå, Kraus, nu har du besvaret 190, så bare fuck dig, vi tager Silas her. Er det overhovedet muligt? Altså, jeg er ikke engang hype længere. Jeg burde være hype, når jeg ser det her, men I mean, det pisser mig lidt af. Vi kan jo selvfølgelig godt smide ham ind her, Seedorf, og så gøre sådan der. Okay. Out of nowhere, så blev det lige 188 raining. Men ja, der er nok lang vej op endnu. Der er utrolig lang vej op endnu, og det er stadigvæk ikke helt fantastisk. Der er selvfølgelig en Ian Rush, men han er kun 7-8 rated. Men vi går med ham alligevel. En Bergkamp. Dennis Bergkamp, okay. Men jeg tror stadig, så skal vores sidste 5 picks være insane. Well, det er en god start. Okay, Garincha. Kan vi, er det lille clutch? Er det lille clutch, vi er ude i her? Okay, kom nu. Samuel Eto'o, vi får kaffe. Oh my days. Det er alle. Oh my god, vi har fået 5 icons de sidste 5 picks. Kan vi fortsætte stimen her til sidst? 2 spillere tilbage. Og så går det ned og bakke igen. Okay. Vi tager den sidste spiller her. Kom nu, lige det sidste. Og så får vi fucking Pascal Gros. Altså, hvad er det her? Goddammit. Er det overhovedet muligt at gøre noget som helst her? Man kan sige, vi kan smide Mateus ind her. Cafu ind her, så får vi 189 rating. Garincha trækker alt for meget ned.
Og hvis vi også bare sådan smider nogle af spillerne herind. Nej, det er faktisk ikke engang muligt. Hvordan blev det her nogensinde 190? Jeg sværger, det første draft, vi lavede, føles så meget bedre end det her. Fordi der var så mange picks, der bare lige pludselig var virkelig elendige. Men I mean, vi kom godt efter det igen. Lad os se, hvis vi lige ser, det er rækkefølge efter rating her engang. Sådan der. 190 rating. Vi clutcher, vi får 190. Det er jo, altså, så det tog i streg. Så ikke 191, men vi var, når du kigger på draftet, er det også overordnet set godt, fordi angrebet er insane. Midtbanen blev meget bedre, da Mateus lige kom ind til sidst, og forsvaret redder Cafu også, men så har vi også bare alligevel sådan nogle som Stones, vi har Tess, som trækker utroligt meget ned begge to. Vi kan som sagt ikke engang bare lige smide sådan en Garincha ind, fordi, det gør ikke nogen forskel overhovedet. Så, vi slutter ikke på 190, vi slutter ikke på 290 spiller drafts, altså. Det er sådan at sige, at det er forfærdeligt i hvert fald. Det har været exceptionelt godt, det her faktisk. Well, lad os bare hurtigt at sige, det var en kæmpe stor succes, det der. Det var faktisk overraskende godt. Jeg ved ikke, hvor specielt det faktisk er nu, for nu har jeg lige fået sådan 2x, jeg fik 109 fish rated også. Men hype, det blev jeg i hvert fald. Jeg blev virkelig reddet med faktisk. Så ja, jeg synes selv, det var sjovt. Jeg håber også, jeg har set med, og synes, det var sjovt at se med i hvert fald. Lad mig høre, hvis I kunne tænke at se sådan nogle lidt flere af den her slags videoer på kanalen i fremtiden med nogle draft challenges. Specielt noget, hvor jeg bare prøver at bygge et godt draft. Altså, det er jo faktisk bare det, det går ud på her. Jeg synes selv, det er sjovt i hvert fald. Lad mig høre, hvad I synes. Og andet er der altså heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses.